Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Brumbas. Min kanal, velkommen til. Og jeg ved godt, jeg glemte at lukke den i går aftes, så det er okay. Det må du undskylde. Det er ikke sådan ment, så vi kan lige gøre det med det samme. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og det er ikke, fordi jeg lukker den her, men jeg lukker bare den fra i går. Jeg mangler... Jeg ved godt, det var fjollet. Det var der ingen grund til. Men så har det godt indeni i stedet for. Sådan. Godmorgen. Velkommen til endnu en vlog. Live. Eller næsten live. Faktisk mere live, end hvad det nogensinde har været før, faktisk. Ej, det er det faktisk ikke, Brian. Jeg har lavet live YouTube. Det er rigtigt, det har jeg nemlig. Godt huske. Morgenmad. Der er ingen frost, der er ingen is, der er ikke noget som helst, så vi har ikke noget at stresse over. Vi kan tage det stille og roligt. Få noget mælk, få noget ukkejurt. Ukkejurt er godt for knogler. Nej, jeg ved det ikke. Godmorgen og velkommen til. Kender I det der med, at man... Hvorfor starter vi ud med et Nu er vi begyndt at blive irriteret over, fordi jeg sidder faktisk og klipper dem ud og redigerer dem væk og sådan noget. Kender I det der med, man hører en sang, ikke? Og så den sang, den udvikler sig til en anden sang, fordi der er en anden en, der hører den og minder en om noget. Se, jeg startede med at synge It's raining men, hallelujah. Og så kom min datter, og så siger hun hallelujah, hallelujah. Er lågen gået op i nat? Nå, men så er min datter ikke lukket lågen ordentligt, hva'? Nå, okay, hun lige åbner den. Nu siger jeg bare lige igen, fordi jeg er så begejstret over, at der ikke er en is og frost der. Og det er det, jeg synes, der er så underligt ved dansk vejr, ikke også? Vi har frost den ene dag, så har vi ikke frost næste dag. Det er simpelthen for mystisk. Mystisk with the fystisk. Yeah! Min datter, hun er lidt venøs i dag, fordi det er ved at være udløbningsdato, og det er første gang, vi har det her pendlermånedsrejsekort. Så det er vi lidt spændt på at se, om min datter faktisk ikke kan komme til at fra skole i morgen. Faktisk i dag. Min datter er nervøs for i dag, jeg er mere nervøs for i morgen. I dag skulle den gerne holde til og med 23.59, fordi det er den 23. og det er der hendes kort, den står udskrevet til. Og så mener jeg jo så, at det faktisk først er i morgen, at vi behøver at gå i panik. Men jeg gider ikke, hvis det virker så, at vi så står deroppe og så... Nej, det ved jeg godt. Det og havde... så står jeg alene, og så er sådan, oh, come back. Kom, der var en sang igen. Jeg kan det bare ikke, men det er noget med come back. Baby come back. Du. Baby come back. Så kan jeg ikke mere af den sang, men det er bare lidt baby come back. Godmorgen, stopp. Hvor sidder dit makeup bare smukt og flot, og du er så lækker på den lille ansigt. Prøv at se, hun holder sit hoved på den rigtige måde, så det bliver sådan rigtig trekantsagtigt. Og så laver hun lige, hun laver dogface, eller anerøv, eller fanden er det hedder, nej, hvad søren er det hedder, Brine, det hedder anemås, min datter laver anemås til os. Så, er så fint. Okay, se her på footeren, når vi afleverer datteren, okay, flash the baby, det var det fint, det er min baby. Det er min lille baby, så fast. Nå, de lille ostepøvs kommer nu, eller hvad? Vi skal jo ind og kigge på det der kort der, så jeg må nok hellere lige finde mine nøgler frem og så låse bilen, fordi der er rigtig mange, der godt kan finde på at stjæle biler lige her. Okay, det tror jeg ikke lige. Det er faktisk et ret mindre udsat område. Det passer lige med, at jeg holder foran skiltet, så jeg må godt holde der. Helt 15 minutter. Standsning. Før 9. Jeg er uden for tidszonen alligevel, så det er lige meget. Ich bin bare så geil. Eller sådan et eller andet tysk. Så prøv at se, så går barnet ved at smide sin jakke og sådan noget. Det er bare sådan helt vildt godt. Du er et dygtigt barn. Hvorfor ikke tage den på? Altså... Fordi jeg er sej. Ja, det er da kun i køet. Hvis man bier lidt i det, så finder man ud af, hvor sej du er. Kan man stå der, ligesom elastik og sådan noget. Ja. Nå, jeg skal lige over se, når hun trykker den der ind. Der er mennesker herovre. Vi udsætter os lige selv for chikane. Og der er folk, der er på arbejde og sådan noget. Oh my god! Det er mega spændende. Kan I mærke det? Kan I mærke spændingen, der bare stiger og sådan noget? What? Spændingen, den stiger. Stiger! Der kommer et futtog til her. Prøv at se, alle mennesker, de kigger på futtoget. Er der futtog? Vi prøver ved. Se, der var ingen problemer. Det er først udløber den 23.11. 23.59. Ja, så det er morgen, der tager vi også med om. Yay, så ved I allerede, hvad der sker i morgen. Hey, lortebarn. Du mangler noget kærlighed. Godt. Sådan. Vi har fundet ud af, hvad problemet er. Den er bange for at få ødelagt sit ansigt. Kan du have en god dag, skat? Ja, det er godt. Elsker mig. Elsker jeg, eller dig og dit ego. Dig og dit ego. Ja, dit ego.
Og hun går ikke så hurtigt. Nej, dit ærme for fanden, barn. Tag nu den jakke på, din bums. Goddag, skat. Yes. Sådan, barn afleverer. Livet fortsætter. Vi skal hjem til bussen, og så er det ud at finde skolebørn. Så er dagen startet. Der. Så I det. Godmorgen og velkommen til bussen. Så I det. Det var jeg blinkede to gange, han blinkede en enkelt gang. Det er en måde, jeg forsøger at lære de andre buschauffører at hilse på i mørke. For det er ikke altid, de kan se de små busser. Jeg kan jo nemt se den store bus, så det er noget problem. Jeg har en anden ting, jeg lige kom i tanke om, dengang da jeg sad på vejen hjem. Min datter og jeg sang nogle sange her i morges, fordi et ord triggede et andet. Og så var det jo, jeg tænkte, er der nogen af jer andre, der har sådan en oplevelse? Fordi dengang da jeg var barn, der havde min farmor det med, at når der var et ord, der triggede en eller anden sang, så sang hun ud i højlydt. Og det var gerne i vores andre selskaber. Som regel så var det sange, som min far og farfar og onkel, de kunne, så de sang jo bare med. Og det var simpelthen bare så hyggeligt. Så jeg sidder bare og tænker på, er der andre, der bliver trigget til at bryde ud i sang, ud af det blå-agtige? Der behøver ikke være nogen anledning til det, men okay, måske ikke lige busser og sådan noget. Folk, de, hvor man er et selskab, tænker jeg. Et nær slægtet venskab, familieselskab. Ikke bare offentligt til stede ude midt på gaden. Og så bryde ud i sang, fordi du går og hører musik ind i din Walkman, eller din Discman, eller din headphones, eller din mobiltelefon, eller hvad vi nu ellers har, der kan spille musik i dag. Man sidder og spiser, og så er der en eller anden, så sidder man før en samtale, og så lige pludselig er der en, der bryder ud i sang. Har I prøvet det? Det har jeg prøvet i hvert fald i min familie. Og jeg synes faktisk, det er mega smadret hyggeligt, for at være helt ærlig. Og jeg savner det faktisk lidt. Så jeg fik lige en positiv oplevelse i morges med min datter. At hun så kun kunne den ene sang der, og så var den, hun sang, og så holdt hun fast i den. Og så kunne hun alligevel ikke mere af den. Det er så, hvad det er. Det kan vi ikke gøre. Men det plejer som regel at være sådan noget med, jamen altså, dengang jeg var lille, ikke? Dengang da jeg var lille, var der sporvogne, der sagde ding dong. Sådan lidt aller det, ikke også? Nej, jeg håber, I forstår i hvert fald, fordi jeg synes selv, det er meget svært at forklare yderligere. Så er børnene sat af, og så er jeg på vej over for at tanke igen. I dag, der tror jeg ikke, vi rammer 18. I dag, der tror jeg, vi rammer noget mere. Måske en 34 liter. Det ved jeg ikke, om det er. Jeg ved ikke, om det er interessant, men jeg plejer heller aldrig nu til at sidde og skyde det. Det er først, når jeg står derovre og kommer i tanke om, ej, tre streger, hvad svarer det til? Der er nogen, der siger, det svarer til 10 liter stykket per streg. Men nu er det jo sådan, jeg tanker lige lidt mere end første gang, når pistolen den stopper med at slå. Altså, når pistolen den slår fra første gang, ikke? Bløf. Så er der nogen, der holder op med at tanke der. Altså, der tanker jeg bare videre. Så sætter jeg farten lidt ned, så den ikke sprøjter og sprutter så meget, og putter så meget luft i og sådan noget. Det er nok derfor. Jeg fylder en tank så meget, jeg kan, og i bussen her, der fylder jeg den op til randen, fordi der er ikke rigtig sådan en stop-dims-klap, et eller andet, den skal igennem. Så derfor, ja, så er der lige muligvis en tur. Så skal jeg måske alligevel ikke over på tanken. Nå, nu går systemet helt amok. Jamen, det er bibet her til morgen. Jeg skulle se, om jeg skulle have en tur over fra Støvring Skole eller Skørping Skole. Det skulle jeg så, ikke? Fordi systemet synes aldeles ikke, man skulle spytte ture ud. Og så er det lidt svært at lave sit arbejde, ikke også? Jeg ved godt. Teknologi er jo rar nok, så længe det fungerer. Det er fuldstændig korrekt. Det er det. Det er mega lækkert, så længe det fungerer. Men når det så holder op med at fungere, så er det ikke fedt længere. Så er man mega træt af det. Så kan man godt skyde lidt og sådan noget. Yes. Jeg er på vej over for tank, så vi ses over på anlægget. Jeg tror nok, jeg sagde 32, ikke? Eller 30. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde, men deromkring. Der slog fra ved 30, nogen af 20. Så det vil sige så, at der kan være lige knap en halv liter mere i. Det er jo stadigvæk 5 km. Og så det herude. Det var ikke meningen, jeg skulle have sagt, at det her det var et trinbræt. Jeg skulle have sagt, er der nogen af jer, der ved, hvad det her er? Er der nogen af jer, der ved, hvad det her er? Fordi det vidste jeg ikke til at starte med. Det fandt jeg så ud af, fordi der var en, der fortalte mig det. Og så var der en, jeg en dag så skrab is af. Og så ved jeg ikke, hvor godt det blæser herude. Nej, det stormer godt. Det stormer en god pelikane. Ja, så jeg ved ikke, hvor godt I kan høre mig. Men det er også okay. Så slutter bare det her, hvis det er, det bliver helt dårligt. Så kører vi hjem af, for der er ikke kommet noget ind på telefonen. Der er ingen ordre kommet, der er ikke noget som helst kørsel. Så jeg tager hjem, og så prøver jeg lige at se, om jeg kan lave regnskab. Fordi i går, der blev ringet op, og så spurgte du mangler at aflevere egenbetalinger. Nå. Jamen, så må jeg nok heller komme over med dem. Det er bare, jeg synes, det er lidt fjollet, ikke? Fordi nu har vi fået dankort automat. Hvorfor skal vi så? Fordi vi får ingen kvitteringer med længere. Så der er ingen grund til at komme over med det. Fordi det går direkte ind på bankbogen, og så er det sådan set det. Dankortterminalen er opdateret til at kunne nu at spytte ud til kunden.
Førhen der kom der også en ud til os, sådan så vi havde noget til regnskabet. Det gør der ikke mere. Så det synes jeg faktisk, det er lidt træls. Men sådan er det. Nå, der er tanket, at jeg er på vej hjem over. Og der er noget med noget sæl igen. Det er ikke fordi, jeg glemmer det med vilje. Eller er det? Det er ikke til at vige med ham, Brian, over det. Så fik I lige vand på kørebanen igen. I slow motion. 120. Yeah, baby. Måske skal vi prøve 240 i morgen. Sådan der. Så er der styr på egenbetalingerne. Så er det bare over at aflevere dem. Jeg har det sådan lidt. Når der ikke er noget at aflevere, så er der ingen grund til at komme ræsen derover. Når langt det meste er, det kører på dankort, så kan jeg ikke se nogen grund til det. Og det er måske bare en ladet negativ holdning fra min side af. Man, det er jo fjollet at lægge og ræse rundt for at aflevere ting, hvor der ikke er noget. Altså, jeg ser, hvis jeg havde 600 kroner i kontanter eller sådan et eller andet, så ville jeg se en idé at køre det over med det. Men da det ikke er det, jeg har, så kan det da unden da flytte med hvad lige møg, sagde numsen. Ja, og fedt optur. Der kom lige noget godt, noget positivt. Okay, det var ikke positivt. Jeg har fået opkørselsrampe derude. Det er fedt. Det er fedt. Så nu kan vi komme ind og parkere i garage. Så har jeg bare det store hul ude foran, som brolæggeren skal komme og lukke til på et eller andet tidspunkt. Men hvornår, det ved jeg ikke lige, hvornår delen det bliver, men det synes jeg, det er lidt irriterende. Men sådan er det. Vi skal finde noget positivt, noget godt at være glad over. Vi skal finde noget at være positiv og glad og godt, og ikke alt det negative. Nej, skal huske at være positiv sindet. Og ellers så bliver det svært. Så bliver det svært at være til stede. Og så fik jeg en tur, lige dengang, da jeg kom hjem til indkørslen. Fordi jeg skulle lige se, der var en asfaltmand derude, stod og stampe lidt på min lige her foran mig. Lige her foran mig. Ja, det kan du selvfølgelig ikke se, men det jeg peger derovre. Og derovre, der stod han så stampe, altså han stod og stampe med fødderne af, ikke med en maskine eller en vibrator eller noget som helst. Og så tænkte jeg, nå, så har jeg nok fået opkørsel. Ganske rigtigt, jeg har fået opkørsel. Fedt, mand. Jeg glæder mig faktisk lidt til. Jeg glæder mig rigtig meget til hullet derude, det bliver lukket. Jeg overvejer lidt, om jeg selv skulle prøve at kaste mig ud i det. Der var jo en gang, hvor jeg var brolægger. Jeg har da også lidt. De skal ikke have penge for det i hvert fald, for at lukke et hul, som de ikke har lukket. Og det ved jeg ikke, om de kunne finde på. Jo. Er jeg meget indebrændt, snævsynt, negativ? Det undrer mig lidt, om jeg egentlig er det. Fordi jeg synes, men det kan godt være, det er værd lige i øjeblikket. Jeg synes, det er meget trist, det er meget, det er lige styrtet ned og regnet helt vildt og voldsomt og sådan noget. Så jeg ved ikke lige, om det er fordi, at jeg er påvirket af vejret. Det kunne godt være. Og hvis jeg er det, så synes jeg faktisk, det er lidt irriterende, faktisk lidt frustrerende. Det har jeg egentlig ikke lige planer for. Det har jeg ikke brug for. Fik jeg sagt, at dengang der landede i indkørslen, så er det min ADHD, der bipper mig der, mand. Da jeg landede i indkørslen, bippede der en opgave ind på min telefon. Så det vil sige, at jeg havde glemt, at jeg havde ham der drengen. Jeg havde i tirsdags. Ham har jeg også om torsdagen. Yes. Så nu er det spændende at se om Kirsten. Giver du godt at tage en chill pill? Det er naboerne. Kirsten, naboerne. Og de må gerne være her. Bare slap helt af. Få dem på det ind i kurven. Jeg skal vist lige over hjælpe min hund med at falde til ro. Nå, jeg ved ikke, om jeg har fortalt jer, at i går aftes, da jeg var ude for luft Kirsten, der gled jeg lige så langt jeg var i det våde græs med sutsko på. Og det var sådan, Og så også bare det, at det, man opfatter det hele vejen ned. Det ved vel længe siden, jeg er faldet og skvattet eller et eller andet den stil. Men jeg gled simpelthen lige så langt jeg var i går. Nej, jeg tror, at asfalteringsfolkene er så småt ved at være færdige herinde. Nu kører damptrumlen hjem. Op på ladet med dig, lille ven. Så kan du holde op og være rigtig fin. Ja, nemt, ja. Jøber, det ser bare godt ud. Hvis de er ved at være færdige... Ej, det er nok højst sandsynligt de store flader, men de mangler alle de der små stykker rundt. Alle de der opkørsler. Jeg kunne forestille mig, at det er nogle af dem, der tager lidt længere tid. Fordi jeg skal love for, at det gik godt nok stærkt. Det video har jeg ikke vist jer nu. Det kan godt være, at jeg skulle det. Jeg viser jer den lige nu. Har I lige se, hvor hurtigt det egentlig går? Når de, altså, nu ved jeg godt, det er speedet lidt op, ikke også? Men det er faktisk ikke mange minutter. Jeg kan lige skrive, hvor mange minutter, der egentlig helt præcis er optagelse af. Nå, men den unge mand derovre, han skulle igen i dag ikke med. Så jeg kører over for at aflevere de der egenbetalinger, som der er blevet spurgt efter.
Så jeg kører over på værkstedet. Jeg ved ikke, om jeg skal kalde det værkstedet, eller hvorfor jeg egentlig kalder det anlæg, når det kommer til brændstof. Fordi det er jo ikke et anlæg. Det er jo ikke noget, wow, sikkert anlæg. Og så kan det spille musik. Det hedder et hi-fi-anlæg. Og det andet, det hedder et tankanlæg. Ej, det gør det jo ikke. Det hedder ikke hverken gasanlæg eller tankanlæg. Hvad hedder det så? Det hedder bare en tankstation. Det er en gasstation. Nej. For det er ikke en station som så. Det er bare en stander, hvor du kan tanke dit brændstof. Hvad hedder sådan en? Brændstofstander. Tankstander. Nej, for der er jo kun diesel egentlig, så du kan ikke få benzin på for eksempel over. Det er udelukkende til lastbiler. Eller til erhvervskøretøjer. Så længe du kører på diesel, så er det der, du kan tanke. Hvis du ikke har diesel, så kan du ikke tanke dig. Det kan du selvfølgelig godt, men jeg tror ikke, at dit køretøj bliver særlig begejstret for dig, hvis du gør det. Så siger jeg det. Tilbage til det drejede sig om, det var, at jeg kørte derover, og så får jeg lige afleveret det, og så tror jeg muligvis, at jeg kører hjem igen. Men jeg vil lige sikre mig ved at kigge ind på mit vognløb, og så se, hvad der ellers sker derinde. Fordi hvis jeg gerne vil have, at jeg er over i Skørping, Støvring, et eller andet, eller hvis Überfyrsten, han har lagt en pause ind, så er det lige så godt køre hjem og starte den pause op og få taget noget robrød op af fryseren og klappe Kirsten lidt på hovedet og så sige, ja, der var god lille buff. Så det tænker det er det, jeg gør. Jeg ved ikke lige, om jeg viser rundt over på anlæg, skulle jeg til at sige, over på værkstedet. Jeg ved ikke lige, om jeg viser rundt derover, men jeg vil heller ikke afvise det, altså sige, det kommer ikke, det kommer aldrig til at ske. Fordi jeg skal tage mig sammen til det. Det skal jeg. Og mange af dem har jeg endt med at filme til en festivitas, vi havde. Vi får se, om vi ses derover. Hvis ikke, så ses vi derhjemme. Det bør jeg ikke sige, vi er ved at klippe i hvert fald. Det vil være fjolle. Altså, jeg er mega god til det her busværk her. Og der er mange, der vil sige, det er mega ulovligt, det du har gang i. Det er det sikkert også. Fordi det er indholdsstyring. Og jeg har siddet og overvejet lidt, om jeg skulle anskaffe mig sådan en arm, der ligesom kunne klemme den fast. Og så kunne I sidde deroppe og så kigge ned på mig på den her måde. Og så kan jeg sidde og kigge op en gang imellem. Og så kan jeg bare lige starte den op og tænde den og sådan et eller andet. Have den til at sidde deroppe. Og så når jeg skulle snakke, så holder jeg begge hænder på rattet og på alt muligt. Så holder jeg også øje med trafikken og kigger op til jer en gang imellem. Det kunne man faktisk godt. Bortset fra, så kan jeg ikke få den der ned, når jeg skal have den ned. Vi kigger på. Jeg tager tyren ved hornene og gør det. Ingen undskyldninger. Så. Okay, jeg kan huske, om jeg putte nøglen i. Det skal vi ikke. Vi skal ikke putte nøglen i lommen. Der sker det. Så vi går ind, og så kunne jeg lige se Überfyrsten, han ser derinde. Så det bliver bare mega godt lige at sige hej til ham. Og så kan vi brokke os over, hvorfor vi ikke har set den video, han har snakket om for lang tid siden. Hvor han foreslog, at han lige skulle komme op til mig, eller jeg skulle komme op til ham. Og så kunne jeg lige se alle de der fine plakater der og lave en video omkring det. Har han gjort noget ved? Nej. Dag. Dag. Hjælp dem med den der. Eller den der pump der. Nej, den brokker sig stadigvæk lidt, når jeg drejer på rattet. Vil det sige, at den er utæt? Det er det nemt ske. Går du og filmer folk så? Nej, det var derfor, jeg gjorde sådan her. Så bare rolig. Men bare rolig, du har været med, hvis du... dengang, da der var drukfest. Ja, kan du huske det? Det var fede tiger. Jeg kan ikke huske. Nå, det kan du ikke. Nej, okay. Nej, du var så den der, hvor du fik en på hatten og fik hul, og det var noget værd noget. Og lille mor, hun var ikke glad, dengang du kom ind. Nå, det er sådan noget, vi ikke skal stå og sige her, eller hvad? Nå, det kan du alligevel ikke huske. Nå, det var lige godt grov. Nå, vi går lige ind til Überfyrsten, og så afleverer det her. Dars! Hey. Überfyrsten! Überfyrsten! Hvorfor er det, at vi ikke har lavet den video omkring plakater endnu? Det er hans svar til alt. Så ved I det. Sig hej til vloggen! Jeg er begyndt at vlogge hver dag! Yeah! Kast lige fødderne op og sådan noget. Eller hvad? Jeg var lidt med mig. Nå, du er ikke med mig. Nå, det får I ikke det at vide. Nå. Allan, han er kommet med alligevel. I får bare lige der, hvor han siger, jeg vil ikke være med. Vil I have den i close-up, eller hvad? Du er da i vældig godt humør, hvad? Jeg er altid godt humør! Jeg tror, vi skal have taget den der drug-test. Ej. Ej, du skal have sådan der. Tag 10 minutter, inden han kan køre det. Hvad var det, du sagde? Du vil ikke? Ikke noget. Du vil ikke være med? Hallo, jeg har i gang i en arbejde her. Åh, for satan. Vi må ikke forstyrre ham, når han arbejder. Nå, Jan, han har fået sin penge, vi er skrevet igen. Moin. Har du fået det i går, eller? Ja, det gjorde jeg i går, og takket være Torben, tror jeg det var. Hvorfor synes du, det var voldsomt kørt derude? Det kan jeg slet ikke forstå. Jeg kørte der stille og roligt. Det gjorde du ikke. Nå, det gjorde jeg ikke. Det var da værre, at Gert han kom ind på den måde. Gert han kom ind på. Gert han kom på den måde, og Gert han kom på. Jamen, det er det, jeg mener, ikke også? Jeg kom på den måde, jeg kom på. Og Jan han trækker herfra på den måde, Jan han trækker herfra på, ikke også? Jo. Fedt og i gruset, jo. Nå, så er vi smuttet.
Og så lader vi folk være i fred. De har forsøgt at fikse min bus, men det gik ikke så godt. God dag. Så det vil sige, at jeg har filmet, mens der er folk til stede, og det er det, der er vigtigt. Det er ligesom for at få testet mig selv af. Nu så I selv, at den blev vasket i går, ikke også? Det er fandme ikke særlig godt, det der. Men det er typisk, når man har den her form for, vejr. Det bedste, det er faktisk at køre i, det er vejr, der er tørt, og som efterlader fugt og dug om morgenen til grusvejene. Fordi så er de ikke våde og pløret, og vejene er tørre. Og så er der længe salt. Så det knalder så også på ruden. Der er også kissepi. Hvad så, lille bror? Du er lille bror, far, du der. Nå, vi kvælder lige radioen hårdere, fordi de snakker bare derude af. Jeg tror lige, jeg går over og ser, om jeg ikke kan finde et par skiver rugbrød, fordi at min datter og jeg skal have de sidste rester i aften af det der spaghetti-ret der. Det er faktisk lidt imponerende, hvor længe det holder, at hun gider at blive ved med at spise det. For mit vedkommende, så er det lige meget. Det er bare et spørgsmål om overlevelse. Et måltid. Det er bare det, det drejer sig om for mig. Jeg er fuldstændig ligeglad. Se herinde et eller andet sted. Sådan der. To skiver rugbrød. Det er bare godt. Så jøber. Det er faktisk lidt fascinerende, min datter. Hun gider. Jeg fatter det faktisk egentlig heller. Jeg tænker også, sådan en ung pige, hun vil da have en delens masse forskelligt. Men nej, tværtimod faktisk. Hun er meget ensformet og ret nem at gøre glad og gøre tilfreds. Og det gør bare mig nemt glad og tilfreds. Så der er bare to tilfredse væsener her i huset. Det er simpelthen. Det er luksus. Det er fanden galt med luksus. Det er saftsug. Det er mig luksus. Jeg skal virkelig prøve at lade være med banden, kan jeg godt mærke. Virkelig prøve at lade være med banden. Det går ikke så godt i forhold til, hvordan det har gået. Måske også skulle jeg tage noget pålæg op. Nej, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af senere. Jeg tror, jeg skal ind og redigere. Jeg skal ind og redigere, ja. Det skal jeg. Det har jeg faktisk ikke fået gjort på noget tidspunkt endnu. Og klokken den er allerede godt 10. Så det vil sige, at jeg skal snart afsted op på skolen og hente 12 børn også. Det her det er en af de travle dage. Og der var faktisk også noget med, at jeg måske skulle have været til dæksparkning, men jeg har ikke meldt mig til det. Det er noget indtil de laver, og det er uden betaling, så det er egen fri vilje og alt muligt andet. Altså det er ikke fordi jeg ikke gider det, fordi der kommer faktisk nogle ret spændende, hvad kalder man det, stande? Messestande, noget i den stil, hvor der står nogle forskellige, jeg så NT komme derop for at snakke. Selvfølgelig gør det jo deres. Men nogle forskellige virksomheder lægger også noget navn til i en form for at netværke. Og det synes jeg egentlig også er en meget fed ting. Måske også det, at chauffører imellem. Jeg synes måske, det er en god idé. Jeg gad godt have været der. Jeg har bare glemt at melde mig til. Og der er gratis hotdog og kok jo. Hvem kan ikke lide? Det er længe siden, jeg har fået en ristet hotdog med det hele fra vognen. Det kunne jeg faktisk godt æde. Men min datter er jo her, så derfor så kan jeg ikke bare stikke af fra det hele, og det har jeg gjort et par gange efterhånden. Og hun var til noget i går, og der kom vi også sent hjem, så ja, nok nej. Og det er først 17.30 eller sådan et eller andet. Så jeg når lige at få fri, og så kan jeg lige nå at køre derop. Jeg har ikke fået meldt mig til. Pokkers. Ærgerligt. Vi prøver igen næste gang. Og så er det jeg altså ikke sikkert, at I kommer med, fordi det er eddermame med presse citronen. Bare det at gå ind på værkstedet var at presse citronen, så. Nå, klokken er 12. Eller? Det er altså ikke, men det er det, jeg kører efter. Jeg kører 11.30. For at være fremme til skolebørnene, der skal hentes klokken 12. Yeah. Så det er faktisk derfor, jeg altid siger, så er klokken 12. Og det giver ikke mening for jer, det ved jeg godt, det giver mening for mig inde i mit lille hoved. Det er okay. Det er okay. Så ved du, hvorfor jeg kører, og hvor jeg er henne, hvor jeg er på vej hen. Ja. Jeg vil prøve lige at fundere her, og så finde ud af, er der noget vigtigt at fortælle? Er der noget godt at vide? Jeg lige har været hjemme og redigere og fundet noget at spise, og det var dejligt. Luftet Kirsten. Jeg tror, Kirsten hun valgte at bruge sin tid forkert ude i haven. Hun valgte at sætte sig ned til hegnen og glo ud på, hvad der eventuelt kom forbi. Og der er en stor fed bus, der holder lige ude foran, så hun kan i princippet ikke se noget uden for haveloven på grund af bussen. Den holder i vejen. Så derfor, så er det lidt fjollet af hende at bruge tiden på sådan noget, men jeg vælger at tro, at det er det, hun gør, fordi det er der, hun sad nede, dengang der kaldte hende ind igen. Og jeg bad hende om at gå ud og kigge lygtepæle, fordi jeg skulle lige tisse, og jeg skulle lige, og så skulle jeg lige, og så skulle jeg lige, og det var bare rart. Og der kom lige en tavse, der den hilser vi lige på. Penge på den hilser retur, det var dejligt, det var en god tavse, det der, det var der jo tavse, det der tavse. Thousand Island, nej, det er ikke det, vi snakker om. Så fik jeg jo en anden opgave af min overordnet. Når jeg har kørt den her tur her, så skal jeg over køre en anden tur med en pige over fra en anden skole. Og så skulle det, hvis nok, jo, så har jeg så den lokale tur
og så er det skole. Nej, så er der muligvis en lille tur imellem... Tis, det er lige, jeg snakker. Imellem festturen og den næste festtur. Der er de lige, der er lige lykkedes dem at presse noget ind. Det er kun en gang imellem, de gør det. Det er ikke hver gang. Det er faktisk lidt underligt, at de ikke gør det hver gang. Og så siger jeg, den der tur, den skal du bare have fast. Hvorfor gør I ikke det? Det vil være meget nemmere. Så har jeg et system. Og systemet kan vi godt lide. Jeg kan godt lide systemer. Det er fordi, det er noget nemmere at arbejde med. Fordi så ved man, hvad man har at gøre godt med. Og hvad man der skal gøres godt med. Så noget. Yes! Er det til at forstå? Jeg ved ikke. Så bare. Der er et eller andet, jeg gerne vil fortælle jer, men jeg ved ikke, hvad det er. Skal bare synge en sang så? Baby, don't worry about a thing, cause every little thing's gonna be alright. Det er ikke sådan, nej. Three little birds is by my doorstep, singing sweet song, a melody pure and true. Singing, this is a message to you. Baby, don't worry about a thing, cause every little thing's gonna be alright. Ding. Jeg giver ikke se på mig mere, eller I giver ikke se på mig mere. Vi ses, når der er kørt skolebarn. Skolebarn, eller her klokken 12-turen. Jeg tog lige en bestemmelse. Efter jeg satte hende klokken 12-pigen af, der, så sagde jeg til mig selv, jeg tager lige og tøffer hjem. Jeg har cirka 40 minutter derhjemme, hvor jeg lige kan nå at redigere i, og lige kan nå at lufte Kirsten i. Altså, for dengang, da jeg kiggede på uret, det er selvfølgelig, det tager også noget tid om at komme hjem, det tager 7 minutter. Men det tager cirka 25 minutter om at køre derover. Tænker jeg, det kan jeg godt. Jeg kan godt lige nå at være hjemme en halv time i hvert fald. Det er det, jeg gør. Jeg kører lige hjemover, og så får jeg lige redigeret lidt og luftet min woof ordentligt, sådan, så jeg er sikker på, at hun har kommet af med det, hun skal komme af med, så hun ikke sidder inde i bur og bliver helt gul i øjne og åren. Så når man kommer hjem og kæler for hende, så eksploderer hun og tisser over det. Meget, meget visuel forklaring, Brit. Ja, det er fedt. Jeg nåede lige at få gjort lidt derhjemme. Inden for det her halløj, der hedder klipning. Redigering for delen. Jeg fik lige gjort lidt af det her redigering hjemme. Det tog, jeg fik lige knap en halv time eller sådan et eller andet. Nu er jeg på vej over for at hente en tur, som egentlig ikke er på mit vognløb, men på en andens. Men det er for at Überfyrsten, han kan få det til at gå op i en højere enhed. Så derfor så får jeg lige sådan en opgave her ved siden af. Og det er jo også okay, det skal der være plads til. Og der kommer en 113'er, den 113, den skal vi lige hilse på. Det er det, jeg synes, der er så vigtigt for os et eller andet sted at hilse på hinanden, fordi at vi alle sammen i bund og grund er kollegaer, så vil det da være fjollet at køre rundt og være snobbet og alt muligt andet, og det er derfor, jeg hissede mig lidt op over Terndrup her i går. Men det er så snart, du kommer ned på den anden side af Østjylland, eller du er væk fra Terndrup området af, eller sådan et eller andet, så har de ingen arme, der kan hilse overhovedet. Deres arme, de er klisterfaste rettet eller et eller andet stil. Jeg ved ikke, hvad det går ud på, men jeg føler mig meget, meget... sådan et eller andet trist ved mode, når jeg hilser på de andre. Altså selvfølgelig er jeg ligeglad. Eller jeg prøver at være ligeglad. Jeg prøver at forestille mig, at jeg er ligeglad. Jeg er overhovedet ikke ligeglad. Det går mig på, det går mig dybt ind. Altså gider jeg heller ikke sidde og snakke om det. Det er da fordi, det netop lige præcis går mig på, fordi jeg synes, det er mega frustrerende, at folk et eller andet sted kan være så ligeglade med andre. Hvor søger de hen næste gang, de får... jeg tror faktisk, at det var en vognpark. Ja, Terndrup opkøbt en vognpark dernede, eller sådan et eller andet. Og nu er de simpelthen for smart og for snobbet til at kan hilse. Altså, hvad er det for noget? Som jeg siger, hvis jeg bliver fyret herovre i morgen, hvor søger jeg så hen? Jamen, så søger jeg da til naboen. Selvfølgelig gør det det. Så vil det være logik at søge derover. Så derfor så hilser jeg på alle, fordi jeg tænker, vi er alle sammen kollegaer. Det er en positiv tankegang, og den burde Terndrup nede i Østjylland, Midtjylland, nede i Midtjylland, også lige tage til sig. Poha, Terndrup. Poha. Slim tern. Så kommer 113'eren, men det er æ med Peter. Det var det, jeg sagde. Det var ikke Peter. Ham der, han var også en af dem, der ikke kan hilse. Og det er også Terndrups afdeling, den derovre. Det er skuffende, når de er sådan. Det regner. Og det blæser som en sindssyg dag. Også i dag. Nej, faktisk værre i dag, tror jeg. Jeg tror, det er værre i dag, end det var i går. Så er jeg over på mit eget vognløb igen. Og det vil så sige sig, at så er jeg på vej over til noget, som jeg kender. Efter den her tur, der kommer nu her, skal jeg faktisk have gang i dankortautomaten, fordi det er en betalende kunde, hvis jeg har fået den, vel og mærke. Der er jo samtidig, at der er noget, der ligger over på ens tur tidligere på dagen, men det bliver fjernet i løbet af dagen, fordi at der er måske en anden en, der kommer tættere på, eller bedre passer ind, eller et eller andet stil. Jeg skal være derovre kl. 14.00, og den er 13.32, vi skal give op også. Men det må vi slet ikke her, fordi vi skal kun køre. Vi må kun køre 60 mere. Vi er på vej over efter skolebørnene, og jeg har lige kørt
tre ture. Det tror jeg også, jeg nævnte, inden jeg gik i gang. Så vi er på vej over efter skolebørnene, og så er det fri lige bagefter. Og det glæder jeg mig til, fordi så skal jeg hjem og redigere. Jeg skal lige hjem og kigge en ekstra gang på det der kontorklip der. For det synes jeg faktisk, det er en af de ting, jeg godt kan lide. Mit humør ryger lidt i vejret, fordi det gælder så om at fyre så meget pis og undskyld mit sprog, men det gælder det om. Og op på værkstedet, mens man er der, får folk til at grine, og så smut igen. Men jeg skal lige se, hvad der er blevet sagt, og hvad der er på papirerne. Det bliver jeg nok lige nødt til. Jeg havde sat mig for, at jeg bare ville smide det ind, som det var, fordi det virkede ikke som om, at der var nogen, der blev kriset til, eller sagt noget negativt omkring, eller... Men der kunne jo være nogle følsomme data inde på kontoret, for eksempel, som ikke bare må komme ud i offentligheden. Så jeg skal lige kigge det ordentligt efter, men det synes jeg ikke, det så sådan ud, dengang jeg så det første gang. Men det var også mere opsat på, hvad folk de sagde, fordi der var... Jeg fornemmede lidt, dengang jeg var derinde, at der var nogen, der ikke ønskede at blive filmet, og det skal vi respektere. Det siger de voksne. De voksne siger, at vi skal respektere det, så det gør vi. Nå, vi kører lige i skoven. Jeg ved ikke, hvor mørkt der blev, men det ser sådan ud. Det synes jeg er lidt flot, ikke? Det er lidt flot, det der, Brian. Det er med flot, det. Brian, det er flot, det der, man. Tak. Sådan der. Så er vi færdige med skolebørnene for i dag. Og jeg har været så heldig. Altså, det er sjovt nok. Der er nogle skolebørn, de giver noget. Andre skolebørn giver ingenting. Og det er meget afhængigt af, hvordan og hvorledes dit forhold er til dem og til de voksne, der bor på matriklen. Jeg har fået sådan en her. Det er nok det mest jul, der bliver hjemme hos mig, tror jeg, i år, desværre. Han sagde godt nok, nej, du skal have nogle lyskæger op, og du skal have noget pynt og noget op, og du skal have dit, og du skal have dat. Nå, tænkte sådan lidt, jeg kunne da selvfølgelig lige knalde noget pynt op inde på min datters værelse. Altså, jeg må altid stå, jeg er da ikke stor tilhænger af det der jul der, og min datter ved godt, at far han hader jul. Men jeg tænkte lidt, at altså, det er nok det mest jul, der bliver hjemme hos mig i år. Så må vi se, om vi kan få gjort et eller andet ud af det til næste år, eller det ved jeg ikke. Jeg har altid været modstander af julen, efter altid, det lyder meget forkert. Men jeg tror i hvert fald i over 20 år, det er ikke løgn. 20-23 år vil nok ikke være helt ved siden af, når jeg siger, at jeg har været ikke tilhænger af jul. Altså, jeg kan godt lide hyggen, jeg kan godt lide samvær, hvilket nok er sådan en del af hyggen, og maden. Det der gaveræse, det der, det er meget lige meget, altså... Jeg giver, altså når man først begynder at aftale beløb, man giver for, ikke? Så kan man lige så godt beholde det beløb selv, hvis det er alligevel det, man har planer om at bytte med. Altså man, og hvis man så har planer om at bytte... Jeg ved jo så lige, hvor det lige faldt af hen, fordi jeg sad bare kæveløs. Og det snakkede lidt om bytte, penge, gaver. Jeg finder det som en tovlig idé. Hvorfor gør jeg det? Jo, fordi hvis jeg alligevel har planer om at give dig 200 kroner, og du har planer om at give mig for 200 kroner, så kan jeg lige så godt beholde mine 200 kroner. Spare tiden på gaveræs og byttehandel og utilfredsheder og... Arh, det er jo ikke lige den rigtige farve og alt det her. Altså, det er jo mere en indkøbsseddel for langt de fleste efterhånden, end det er en ønskeliste. Jeg har sådan lidt... Min søster gjorde måske noget, som... Min søster Amalie. Det gjorde faktisk noget, hvor jeg sidder og tænker, det er jo egentlig ikke fjollet, fordi det er jo egentlig det, det går ud på. Det er en tanke. Det er tanken. Når jeg ser en ting, så tænker jeg på dig. Og det er lidt det, man gerne skal ind og have fat i, ikke? Man skal gerne have ind og fat i den tanke der. Og det tror jeg lidt, der er mange, der glemmer. Og så går det op i penge, pris og alt muligt andet, og det er ikke særlig fedt. Og så har jeg lidt, så kan du lige så godt beholde dine 200 kroner, og så beholder jeg mine 200 kroner, og så køber jeg det, jeg har lyst til, når jeg har lyst til det, og når jeg har brug for det. I stedet for, og der er også mange af os, der et eller andet sted, jamen hvad ønsker du dig? Det ved jeg ikke, sokker. Du har jo 600 sokker inde i skabet i forvejen. Nå, men så ønsker jeg mig underhyler, hvad størrelse? Det ved jeg ikke. Hvad ønsker du dig så? Sokker. Ja, så kan du godt se, så går det lidt i ring her. Så er det vist været lidt det samme, ikke? Vi har fået den fine dims der af en af mine skolebørn, og jeg er bange for, at den går i stykker, inden vi er oppe af den her grusvej. Det er derfor, jeg kører så afsindig langsomt. Det har jeg aldrig gjort på den her grusvej før. Altså normalt så ligger jeg et sted mellem 80 og 30. Men 80, det er ikke så tit, det sker. Det er ikke så tit, det sker, men det har der sket en gang, hvor jeg virkelig skulle hjem efter noget, og jeg synes, det, hvis jeg nu lige rykker den heroppe, så går det bare godt. Og hvis Jan nogensinde ser det her, så har jeg aldrig kørt 80, det er bare noget, jeg siger for at få venner. Det går så godt.
Vi er kommet hjem, det vil sige, at min datter også kom hjem, og hun har taget bussen hjem, så det var ikke noget med, at jeg skulle hente hende eller noget som helst i dag. Det var dejligt. Nej, det ved jeg jo godt, men det er bare, hvad var det? I går, der hentede jeg der, og så har jeg ikke hentet hende andre dage. Nå, min datter, hun kom selv hjem med bussen, jeg fik det til at lyde, som om det sker til min tit, men det gør det faktisk slet ikke. Og så kom jeg hjem, og så skrev jeg en besked til til Überfyrsten om, at nu er jeg færdig med den tur, han havde givet mig, fordi jeg havde glemt at skrive til ham, at jeg var færdig. Ups. Det plejer jeg som regel at gøre, for han ligesom lige ved, at okay, så går han over til sit eget vognløb. Så ved han, så behøver sådan at holde øje med det, eller hvad der nu skal ske med det vognløb, der som jeg så har kørt for ham. Og så det næste, der sker, det er, så han skriver, jeg skriver bare ordet færdig. Så skriver han, så tør dig. Det synes jeg lige, han har lidt humor, så skriver jeg lol tilbage. Emma og mig skal have det samme aftensmad for sidste gang i den her uge, og så skal vi have lasagne. Og så har min datter faktisk spurgt om pomfritter, hvilket undrer mig lidt, fordi jeg stod nede i butikken her den anden dag og tænkte, det er egentlig sjovt, min datter aldrig nogensinde interesserer sig for pomfritter. Det har jeg også, jeg har bare glemt, at det eksisterede. Hun har bare glemt, at det eksisterede, så hun har faktisk interesse for det. Jeg stod og kiggede ned i fryseren og tænkte, det er egentlig sjovt, men positivt nok, og det har jo gjort bare meget nemmere. Pomfritter, banæssauce og et eller andet hakkedreng måske. Det kunne være en god idé. Nej, vent, siger hun. Jeg ved ikke, hvad vi skal vente på. Vi siger, der er ikke mere at komme efter for i dag. Så vil jeg ind og redigere, og jeg vil lige have noget at spise. Og så er det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Godnat, siger min datter. Bum.